Vi har fået den problemformulering, der hedder, hvilken betydning kan et krav om højere karakterer til gymnasiet få for rekrutteringen til ungdomsuddannelserne? Der har altså været underspørgsmålene, hvilke karakterkrav ønskes indsat, analysere det samfund, der beskrives i bilagene ud fra Bourdieu og Giddens, og vurdere, hvorfor 1 ud af 6 10 år efter skolen ikke har eller er i gang med en uddannelse. Så det første her, det tager udgangspunkt i bilag 1, som er en artikel om, at højere karakterer, altså de borgerlige partier, de ønsker at indsætte et højere karaktergrad. Det siger så her, at karaktergrader er en del af reformen af erhvervsuddannelserne, som der i disse dage forhandles om på Christiansborg. En af knasterne i forliget er fortsat, om eleverne skal have karakteren 2 for at starte i gymnasiet, eller om kravet skal være mellem 4 og 7. Og målet det er så, at 30% af alle unge skal tage en erhvervsuddannelse. Så det vil sige, at der skal færre på gymnasiet. Og tænketanken CVR, som er en centrum-venstre tænketank, de har lavet en undersøgelse, der viser, at 15 gymnasier er lukningstruede. Artiklen siger så, at 44% af de unge, der i dag går på en gymnasiel uddannelse, eller ungdomsuddannelse, ville falde på et adgangskrav på 7. 3 ud af 4 elever vil ikke kunne komme ind på HF-uddannelserne, slå beregningerne fast. Så alt efter hvad gymnasie, altså hvad karakterkravet kommer til at være, kommer til at være konsekvenser, og højst sandsynligt nok ikke blot for 15 gymnasier. Og de her 15 gymnasier, de blev lukket på grund af, de mistede deres elevgrundlag. Så til det næste spørgsmål, analyserer det samfund, der beskrives i bilagene ud fra Bourdieu og Giddens. Så udgangspunkt i bilag 1, der er det steder, hvor der i forvejen er en stigende social ulighed, og forslaget om skærpede adgangskrav betyder, at uligheden bliver endnu større. Det siger Jens Jonathan Sten fra CVR om de steder, hvor gymnasierne er lukningstruede. Vi har brug for, at flere unge tager en erhvervsuddannelse, men på Vestegnen har vi også brug for, at flere unge får en gymnasiel uddannelse. Det er så Bo Overgaard, der er rektor for Kongsholm Gymnasium, der siger det her, som er et af de lukningstruede gymnasier. Men det viser jo det her Bourdieu's forståelse af et senmoderne samfund, der er meget klasseopdelt. Han siger her på Vestegnen, der har vi brug for, at folk tager en gymnasiel uddannelse, for ikke at få en total skævhed eller skæv fordeling. Altså, der er mange på erhvervsuddannelse i forhold til gymnasiel uddannelse. Så siger Johnny Simonsen fra Frederiksværk Gymnasium, vi udfører en vigtig opgave, vi løfter faktisk eleverne, så deres karaktergrad bliver væsentligt bedre, når de afslutter deres eksamen. Det viser den her Giddens udlejning af de sociale relationer med, at her er det gymnasiet, der løfter, altså fuldfører den her opgave og løfter den sociale arv, fordi de siger også et andet sted i artiklen, mange af de her elever, de kommer fra arbejderhjem. Så bilag 2 er et debatindlæg fra Signe Grant Andersen, der er jurastuderende. Hun siger, jeg er en af de personer, som studerer, fordi samfundet har indrettet en masse universitet. Fordi jeg er opvokset i et samfund, hvor man får at vide, at man kan blive lige, hvad man ved. Det viser den her individualisering. Jamen, du har også refleksiviteten, du har alle mulighederne foran dig. Og det her med, at du skal selv skabe din egen identitet i et senmoderne samfund. Hun siger også, min mor er et meget sympatisk menneske, men hun kunne ikke lære mig en akademisk tankegang. At skolesystemet er indrettet på en sådan måde, at børn som mig, der elsker at læse og lære, ikke får muligheden for at lære den akademiske måde. Den side siger hun, men jeg passer ikke ind. Jeg taler ikke deres sprog. Jeg forsøger at lære det, men lige meget hvad jeg gør, hører jeg ikke hjemme. Jeg prøver. Jeg faker det. Det viser også den her, altså Giddens institutionalisering, hvis jeg sige. Eller dobbeltsocialisation, jamen altså, her hendes mor kan ikke lære den akademiske tankegang. Det må så være skolesystemets opgave at gøre det. Eller det her ekspertsystem, også man pålægger politikerne opgaven at skabe et ordentligt skolesystem, der kan få os igennem. Men det viser også, altså Bourdieu's habitus og kapital, hun har ikke de her livserfaringer. Med for eksempel altså studere på den akademiske måde. Og derfor mangler hun altså især den kulturelle kapital, hvor andre har en fordel. Hun siger også, I forstår ikke, hvor mange gange jeg ville ønske, at jeg havde været anderledes. Jeg skulle holde mig væk, for jeg vil aldrig føle mig hjemme. Det viser den her eksistentielle angst ved at vælge forkert. Så hun ønsker jo faktisk, at hun har valgt forkert, men alligevel har hun ikke valgt at droppe ud af studiet. Det viser jo, at der er den her, altså selv de mange
muligheder skaber en angst for at vælge forkert. Så alt i alt, det viser jo altså et samfund, hvor vi har et frit valg, eller en refleksivitet, men det gør jo så også, at det skaber den her eksistentielle angst ved at vælge forkert, som så bliver begrænset af vores manglende kapitaler på sin vis. Da folk fra arbejderhjem for eksempel har svært ved at klare sig på et akademisk universitet, så at sige. Det viser os altså i høj grad har udlejet de sociale relationer, at det er op til andre at lære og sådan noget, for eksempel lære den her akademiske tankegang, og institutionalisering, og så også altså ekspertsystemet. Så den sidste artikel, det handler om, at hver sjette, de står uden uddannelse 10 år efter skolen. 1 ud af 6 unge har 10 år efter skolen hverken studenterhue eller spændebrev. Det viser en undersøgelse, som Arbejdsbevægelsen Erhvervsråd har udført. Og så hvorfor kan det være? Artiklen kommer selv med nogle svar. Et svar er, at folkeskolen taber for mange. Det viser sig ved et frafald på ungdomsuddannelserne. Men siger, at der er også sociale problemer, som ikke kan løses med uddannelse. Og så Signe Gran Andersen, hun siger, men det kunne også være, at skolesystemet er indrettet på en sådan måde, at børn som mig elsker at lære, dem vi havde før os, læse og lære ikke får muligheden for at lære den akademiske måde. Jamen, altså, det er jo en direkte kritik af skolesystemet. Vi lærer jo ikke, altså i stil med Bourdieu, at vi lærer ikke at afkode de andre felter, hvis man ikke, altså det, altså, hvad kan man sige, hvis man kommer fra en arbejderfamilie for eksempel, eller altså man lærer ikke at afkode, hvordan man skal opføre sig på et universitet for eksempel, eller hvordan man skal studere. Så hvorfor? Jamen, altså, det kan jo være noget med det senmoderne samfund også. Men vi har altså den her individualisering, vi har et frit valg, om man skal studere overhovedet. Og så det viser også den her aftraditionalisering. Jamen, nogle områder er det måske ikke et krav at få et uddannelse. Og ikke et krav at gå i forældrenes fodspor, som det var tidligere. Og det gør måske, at der er flere, der ender uden uddannelse. Også at, ikke fordi jeg tror, der er nogen, jo, det er der sikkert, men vi har bedre muligheder end tidligere, også hvis man ikke har en uddannelse. I og med, altså det er hver stat, vi lever i. Og så i stil med det jul, sagde det var ham, der havde artiklen her om elitens børn, og bilag 2, det er jo ligesom, at skolen den er lavet til elitens børn, er lavet til dem, der kommer med altså, en masse kulturel kapital i bagagen. Og så nok også altså gennem eksistentielle angst ved at vælge forkert. Vi har alverdens muligheder, men mange er bange for at vælge forkert, så det kan godt være, at de slet ikke tager et valg. Og så tilbage konklusion på selve problemformuleringen. Jamen altså, et højere karakterkrav, det var jo helt klart tvinge flere i en erhvervsuddannelse. Men så Bo overgår inde på, jamen, så kan det være, at de kommer med en manglende motivation for at tage den her erhvervsuddannelse. Der vil komme færre i gymnasiet, det er også klart, men muligvis er der flere, der tager sig sammen, så at sige, før og for bedre karakterer, så stadig kan komme ind. Men det viser os, det kommer også til at, altså der er nogle gymnasier, der kommer til at være lukningstruede. Og der er flere måske, der føler sig uvelkomne ved karakterkrav, altså ligesom Signe Gran Andersen og Steffen Jacobsen med elitens børn. Fordi der er karakterkrav, og det kan jo godt være, at der er nogen, der ikke føler sig velkommen. Det her er jo så universitetet, de snakker om, men det kan jo så overføres til gymnasiet. Og der kan man tabe mange dygtige unge mennesker. Det kan være, der kommer til at være en transporttid. Der er folk, hvis altså, gymnasierne lukker. Man kan se, så er der meget i yderområderne, der er især af lukningstrueden også her. Og så også individer i stor grad påvirket af omgivelserne. Det kan være, at de tager andre valg. Så det kan jo have en konsekvens, der ikke bliver så mange mønsterbrydere. Og det er i hvert fald ikke fordi, altså en sjettedel omtale i bilag 3 i uddannelse, fordi det er ikke dem, der vil søge ind på gymnasiet alligevel højst sandsynligt. Så der er behov for en opstramning af skolesystemet generelt, og lære for de her kapitaler gennem den sociale udregning. Og så samfundsmæssigt, hvor der jo kommet en tydelig opdeling af sociale grupper, som man kan se på kortet her, og
endnu mere skævvridning